Ya sale, ya. Ya. Ja, det en super tur på. Jeg tror, jeg vil faktisk meget gerne sige tak for i dag. Det sagde hun også i går. Det er en ordentlig joint, ikke? Oliver giver kage på mandag. Det sagde hun også i går. Jeg tror, jeg vil faktisk meget gerne sige tak for i dag.